Altså, der var kostrådning af motion. Det er vigtigt for at leve sundt og undgå livsstilssygdomme, så er det vigtigt at spise varieret. Noget med frugt. Du skal spise 1 stykke frugt om dagen, er det ikke sådan? Eller er det 5 stykker frugt om dagen? Det er 6 stykker. 6 stykker, okay. Hvis det er sådan en... altså, jeg tror, jeg kender... jeg godt ved, hvordan man skal spise sundt, men jeg tror ikke, jeg sådan har... det er de her 5 ting, man skal huske. Det ved jeg ikke, om det er. Synes du selv, du lever sundt? Jeg synes, jeg lever rimelig sundt. Måske lidt for meget kaffe og lidt for meget chokolade, men ellers er det okay. I hverdagen, ja. Så i weekenderne, så kan der godt komme noget usundt ind over. Ryger du? Ja. Nej. Du har aldrig røget, eller hvad? Nej. Jeg har aldrig røget i mit liv. Har I lyst til at ryge? Min holdning til cigaretter er jo aldrig har røget, at jeg ikke helt forstår, at man kan blive så afhængig af det. Men det tror jeg, det er jo nemt at stå og sige, når man aldrig har røget. Jeg har sådan lidt den holdning, at egentlig må de selv om, at de ryger, men det er ikke, altså... Jeg synes, det er dumt. Idiotisk. Det var hårdt sagt, men det synes jeg. Så vi ved jo utrolig meget om rygning, vi ved, hvor skadeligt det er. Så det er da utroligt trist, når unge begynder. Men jeg ved selvfølgelig godt, at når man er ung, så tror man jo, at man er udødelig. Hvor mange af jer har prøvet at drikke her? Jeg fik en øl, da jeg var 12 år, så, men jeg begyndte jo ikke først, før man sådan rigtig kom i gymnasiet, tror jeg. Ja, det er svært at svare på. Men det har nok været, da jeg var 14 år. Jeg tror, jeg var 11 eller 12. Det gjorde jeg dengang, jeg begyndte i gymnasiet, tror jeg. Jeg må godt, men jeg gør det ikke. Så jeg drikker ikke, jeg må heller ikke. Jeg nyder det. Ja. Ja. Altså sådan noget weekend, rødvin i weekenderne, eller er det sådan... Det kunne godt være et glas rødvin eller en kold øl i sommervarmen. Det har jeg absolut ikke noget imod. En festlig dag. Altså hvis jeg er ude, eller jeg drikker ikke til hver dag. Jeg er for træt. Jeg har tvilling på 20 måneder og en teenager, så det kan jeg ikke holde til. Nej, det gør ret meget sport. Fitness og sådan noget? Nej, bare mere fodbold og håndbold. Jeg går i fitness. Nej, jeg løber hver anden dag. Nej, det gør jeg ikke. Gør du ikke? Hvorfor tror du, det er så populært at gå i fitnesscenter for tiden? Der har jeg ingen idé om. Det har aldrig sagt mig noget. Overhovedet. Ja, så du synes ikke, at der skal sådan tvinges børn til at blive sport i skolen? Altså, man indført flere idrætstimer end dig i forvejen. Det gør de mange steder, gør de ikke det? Men egentlig synes jeg, jo, altså det er jo meget fint at lære det. Ligesom at lære at læse, så lære at dyrke sport. Det synes jeg er meget fint. Fordi det er jo noget, man skal lære. Man skal lære sin krop at kende, man skal finde ud af, hvad den gør, og hvad man får ud af at dyrke sport. Det er egentlig fint nok, men det er ikke sådan noget, altså, det er ikke sådan, at det skal være fuldstændig løbet maraton. Altså jeg tror virkelig, de fleste de rigtig gerne vil holde sig sunde. Ikke nødvendigvis et eller andet ideal, men bare gerne vil være nogle sunde mennesker.